Nu har jeg fået rigtig hyggeligt besøg hernede i hyggeloungen af Maja Jeppesen. Maja, hun er 30 år, og hun arbejder som advokat. Men hun bærer altså også lige på en lille hemmelighed. Og Maja, velkommen til. Jamen, tusind tak. Tak, fordi du ville komme. Ja, det var så lidt. Altså, tror jeg ikke, jeg bærer på en hemmelighed lige frem. Så. Nej, men du er ikke helt fra Danmark. Nej, altså, jeg er jo adopteret. Du er nemlig adoptivbarn. Ja. Og Maja, prøv at fortælle en gang, hvordan er hverdagen som adoptivbarn? Jamen, altså, jeg har en hverdag fuldstændig som alle mulige andre. Jeg er opvokset her og har min familie og ser mine venner. Og, ja. Men man kan jo ikke lade være med at lægge mærke til din mørke hud og tænke, hvor er du, hvor kommer dine biologiske forældre fra? Ja, ja, de er fra Indien. De er fra Indien, ja. Og dem har du jo simpelthen et enormt savn til. Nej, det har jeg egentlig ikke. Og tænker på dem. Nej, det har jeg egentlig ikke. Altså. Altså. Jeg er jo opvokset her og har min mor og far i Danmark. Ja, for du har jo Danmark, også en familie her i Danmark, ja. Og de holder også af dig. Ja, det gør de. Ja, det gør de. Og du taler simpelthen så flot dansk også. Jamen, jeg har jo heller ikke rigtig lært andet. Som sagt, så er jeg jo opvokset her i Danmark som dig. Og, har du simpelthen overvejet at besøge dem? Det har jeg faktisk ikke. Nej. Maja, jeg kan simpelthen ikke lade være med at lægge mærke til, at du har sådan en lang hals. Kommer til at tænke på, om du har haft de ringe der på, som lille. Som gør, at man får sådan en lang hals. Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, det er noget, de bruger. Jeg bruger der jo ikke. De er simpelthen de er så hvide. Maja, har du prøvet, at du går i mørket, og de sådan kan lyse op? Fordi din hud og hår går med et med mørket jo, så behøver det ikke at købe cykellygter jo. Fordi de... Når de lyser, ikke? Nu tror jeg simpelthen, at vi skal tilbage til studiet op til dig, Sten. Det var spændende at høre om livet som adoptivbarn, og vi hygger bare videre hernede. Ja.